Joey, iPad, filmer, iPad, 23. optag 1. Tak til Joey. Det er en video. Hvorfor står jeg og glor på mig? You're en heks! Hvad skal jeg måtte lave i dag? Nå, ja. Glemte sgu da helt. Ja. Hej Frederik. Ja. Skal vi lege morgen? Ja, okay. Det lyder som en god idé. Ja. Nej. Jeg kommer ikke fra Jylland. Og det var så sjovt. Ej, det gør jeg ikke. Okay. Hej, jeg blev en mand. Det gjorde jeg i går. Jeg kan ikke huske en skid om min barndom. Prøv at slet dem her, altså. Boom, de stærke, var. Boom, kan I klare det? Boom, da.